I dag vil vi lytte til en af de mest fantastiske bønner, der nogensinde er blevet skrevet ned, og som står i Bibelen. Og det drejer sig om Daniel, som jo havde fået et syn, og får forklaring på synet, men der var en del af synet, som han ikke forstod, som han ikke havde fået forklaring på. Og det fandt vi i Daniels 8. kapitel. I det 9. kapitel, så der står der her, at Daniel han blev opmærksom på den profeti, som Jeremias havde talt om for flere år siden, om at det skulle gå 70 år, og så ville Jerusalem igen blive genopbygget. Og måske er det, at Daniel, han kan nemlig se det, at den her tidsperiode er ved at udløbe på de 70 år. Og vi ved jo, at han i det syn, han fik, så var den tidsperiode, der løb på 2300 aftener og morgener. Og måske er det, at Daniel tænker, at kan det være, at Gud han måske har glemt sit løfte, eller at Israel måske ikke har opfyldt det, der skulle til, for at Gud kunne sætte dem fri fra åget i Babylon. Og så er der så Daniel, han kommer med den her fantastiske bøn, som jeg tror, vi kan lære rigtig meget af. Og vi læser her i det 9. kapitel i Daniel, og i vers 3. Jeg vender mig til Gud Herren for at søge ham i bøn, og trylen under faste og i sæk og aske. Jeg bad til Herren min Gud og bekendte, ak Herre, du store og frygtindgydende Gud, som bevarer pakten og troskaben mod dem, der elsker dig og holder dine befalinger. Vi har syndet, vi har handlet slet og ugudeligt. Vi har gjort oprør og er vede fra dine befalinger og bud. Vi har ikke hørt på dine tjener profeterne, som i dit navn talte til vores konger, stormænd og fædre, ja til hele landets folk. Retfærdigheden tilhører dig, Herre. Skammen i dag tilhører os. Judas mænd, Jerusalems indbyggere og alle israelitterne, hvad enten vi er nær eller fjern i alle de lande, du har fordrevet os til, fordi vi var troløse mod dig. Herre, skammen tilhører os, vores konger, vores stormænd og vores fædre, fordi vi har syndet mod dig. Men barmhjertigheden og tilgivelsen tilhører Herren vor Gud. Det var ham, vi gjorde oprør mod. Vi adlød ikke Herren vor Gud, og fulgte ikke de love, han gav. Han gav os gennem sine tjener profeterne. Hele Israel overtrådte din lov, og veg bort fra dig i ulydighed. Så væltede forbandelserne, der står i Guds tjener Moselov, frem mod os, for vi havde syndet imod ham. Så det her, nu har jeg læst op masser af vers her, men jeg synes, at de her vers er som sagt helt fantastiske. Fortæller, hvordan at Daniel på folkets vegne erkender, at folket har syndet, at de har brudt imod Guds lov, at de har brudt hans befalinger, og ikke lyttet til hans tjener, profeterne. Og jeg tror på, at det er noget, som vi også kan lære noget af i dag, at det vil være en konsekvens, hvis vi ikke vælger at følge Gud. Det vil være en konsekvens, hvis vi ikke vælger at lytte til profeterne, til Bibelen, og til hvis der er moderne profeter, som Gud har sendt os i dag, og som jeg også tror, han har gjort, som fortæller, hvad Guds vilje er. Og konsekvensen vil være, som Israel her, at de bliver ført i fangenskab. Eller måske, at du i dit eget liv også bliver en slags fangenskab, fanget af noget, som det kan komme ud af. Men Gud ønsker at befri dig fra det. Og måske vil Gud gribe ind, hvis du erkender, at du har et problem. At du siger, jamen jeg har syndet, jeg har brudt imod dig, Gud. At du og jeg kan komme til den erkendelse, at Gud ønsker at frelse os og befri os fra det, vi er fanget i.